Yeah.
Jeg tænker kun på dig.
kan ikke sige nej til dig. Hvor er det skønt at spille for. Hvor er det dejligt. Skal jeg se. Der er to slags magi. Den ene er sort magi. Og den anden er hvid magi. Der er to tilstande, som groft set, kan man sige. Der er en sort tilstand. Og der er en hvid tilstand. Det svære er at komme fra den ene over i den anden. Tro mig. Det svære er at komme fra den ene over i den anden. Nogle gange kræver det faktisk, at man får lidt hjælp udefra. Nogle gange kræver det faktisk, at man møder et menneske, som på en eller anden led leder en den rigtige vej. Hvid magi! Nu skal I få en sang.
I sikkert alle sammen kender. Den sang svenskerne. Undskyld Pelle. Vores lydmand er nemlig svensker. Det er en sang svenskerne tror, det er os. Det er det ikke. Der var en svensker, der ringede til mig en dag og spurgte, om han kunne få lov til at lave en svensk oversættelse.